Hej, og tak fordi I kigger med. I dag er Daniel og jeg taget til Grønland for at jage muskusokser. I filmen vil vi følge tre forskellige jagter på muskus, så længe jeg tilbage og tager med på jagt i Grønlands smuk, men barske natur. I dette første klip skal vi følge vores jagtkammerat Gavnæg med at jagte muskus. En god chance opstår på relativt kort afstand, som det første forsøg på morgenen. Ja, Mann. Weit man's heil. Der hat's ja spannend gemacht. Congratulations. That's exciting. Yeah, and also very good shooting. Not so much people shoot in one shot only. Right? Yes.
What was the reason you waited so long with the shotgun, Gaumann? This wasn't free. Ah, okay. So he needed to turn? Yeah, and also there was always another in the front, and so I had to wait a lot. Another one is very interesting. I dette andet klip skal vi følge Daniel og jeg på muskelsjagt. Det skal vise sig at blive en lang dag, hvor man ender med den, man kunne ikke kalde for en kammeratmuskus. Vi har spottet to muskelsjagter, vi er smule længere fra dem. Så vi tager to tyre, for at slås med hinanden. Vi har trukket leg, og Daniel og jeg får lov til at være de første, der kommer op. Og en chance for at skyde en muskus. Så nu kaster vi os lidt tættere på og se, hvordan det her vil jeg gøre. Planen med de to kæmpende tyre fungerede ikke. De nåede at løbe deres vej. Så vi er nu på vej over til et lille bakke derovre herovre, hvor vi har set en gruppe på fire dyr, som vi håber måske kan blive til noget. De bliver ved med at bevæge sig en lille smule, så jeg håber, vi kan komme i lag af en bakke. Og så måske se, om vi kan komme ind på. Og en enkelt, der bare står og musker. Nej, vi har lige fremme her, nede under den første lille bakketop, ved vi, der er en gruppe på fire muskusser. Så vi bruger læden fra bakken. De kan ikke se os den her vej. Så der forsøger vi at snige os ind, og så hen over bakketoppen. Og så ser vi, om vi kan komme på skudhold af de første fire. Derudover så er der en gruppe herovre på yderligere to muskusser, som vi måske også kan få plads til. Så nu er det bare en lille guldtur. Lidt mere. Det gik stærkt lige pludselig. Vi må nå ikke at få skuddet med. Vi har vandret i omkring 10 km for at komme herover på bagsiden af det her bjerg. Og så ser vi den her gruppe af muskusser, som vi har været på jagt efter. Jeg ved ikke, hvor længe, mand. Daniel og jeg har lige skudt, og der ligger to fra gruppen derovre. Jeg siger til det, min mand. Det var hurtig skydning lige pludselig. Tillykke, Jørgen Vakker. Tillykke, min ven. To muskusser. Bum, bum. Vi er efter hinanden. Fingeren fryser, og tæerne er kolde. Men for trods af, at det er minus 22 i dag, så fejler den gamle sauer i 30.06, ikke? Jeg skal ikke tro, at vi lige har skudt to med den her muskusokser. De bliver bare hængende. Og ser, hvor deres kammerater bliver af, hvorfor de ikke rører sig.
Altså pels, ja. Skal du skudt en mere? Eller har du fået action nok for i dag? Altså, til dem der siger, at muskusjagt, det er bare at sidde på en snæskuter og hoppe af, gå 100 meter og tage et skud. Det må vi gøre til skamme her. Jeg kommer bag ved det her bjerg, vi står på, der startede vi. Efterhånden nogle kilometer siden. Der er en lang hike op. Er der moskus? Tillykke, min dreng. Hold nu kæft, mand. Tror et par dinosaurus, der ligger her. Sådan. Sådan, Marker. Det kører. Yes, it's my dream muskox. I can tell you that. Look at the tip. Huh? Yeah. That's what I wanted. Right there. Men det er til at finde svejs her i sneen i hvert fald. Kraftig muskus. Og min første tur til Grønland. Det bliver ikke ret meget bedre end det her. Fuck, det er stort dyr, mand. Det er sindssygt flot, Jesper. Tillykke med den. Jo, tak. Jeg er fandme stoked, mand. Okay. Ah, det er fedt. Det var også en fed jagt. Ja, det lugter en lille smule af krudtslam under munden. Hvor er der et godt lungespil? Den sukkede også bare lige en god bullet. Det var sådan en rigtig gammel fin tyr. I dag vi skyder sådan en lille grad, og jeg får muligheden for at skyde den direkte på bladet. Super indgang, super udgang. Så den gik ikke andet end, hvad er det derovre fra, måske 50 meter, inden den lagde sig til at dø her. Og som I kan se, så stiller resten af gruppen så bare hernede og sikrer. Fordi der lige er blevet taget to store hanner fra gruppen, så er de klar til at forsvare dem, indtil de er sikre på, at der ikke er nogen chance for at få dem med videre. Så en helt vildt interessant jagt, og helt vildt spændende at gå ud i det her landskab i Grønland for første gang. Og spændende at se et helt anderledes dyr, end det man er vant til at jage derhjemme. Se deres opfærd. Det har været rigtig, rigtig spændende. Nu venter der os bare lige en udfordring i at få dem slæbt ned herfra og ned til snescooteren. Og så er der 2 timers kørsel på snescooter hjem, så dagen er langt fremme endnu. I dette sidste klip skal vi følge vores amerikanske jagtkammerat Roy og i hans succesfulde jagt på moskusokser.
Okay.